Ja, så kommer en video som lovet, og jeg har fået nogle spørgsmål nu, selvom det bliver lidt sent at lave den, men det kan man også godt se, jeg ser rimelig træt ud, så. Men det første spørgsmål er, at du faktisk pænt meget lækker min søde fra Oscar Kleist. Og jeg siger tak, Oscar. I lige måde. Så er der en, der spørger, om mine forældre er skilt, og ja, det er de, og det har de været i 6 år snart, tror jeg. Så er der en, der spørger, om jeg har et godt forhold til mine forældre. Ja, det har jeg. Men det har ikke altid været godt, i hvert fald ikke til min mor. Vi har været meget op at skændes og sådan, så jeg valgte at flytte hjem til min far fast, og nu ser jeg hende så hver anden weekend, og det fungerer meget godt. Og så er der en, der skriver, jeg boller, når vi ses. Okay. Du er anonym, så jeg ved ikke rigtig, hvem du er. Så hvad skal du den næste uges tid? Altså, den her uge, der skal jeg i hvert fald i dag, så der er ikke rigtig lavet noget, og det skal jeg nok heller ikke i morgen. Onsdag tager jeg hjem til min mor, og torsdag skal jeg til fest hos en af mine bedste veninder. Og fredag kommer Oscar til lørdag, og så tager han hjem, og så skal jeg kede mig, og så skal jeg i skole. Hvad synes du om Oscar Kleist? Ja, hvad jeg synes om Oscar, han er en dejlig dreng. Sød og flot. Og sød, hvis jeg ikke sagde det. Ja. Så er der en, der skriver, beskriv Nikolaj. Jeg kan ikke sige hans efternavn. Så, og som skriver også, håber den kommer med i videoen, Nikolaj. Eller andet. Jeg vil ikke sige det, fordi så gør det bare pinligt for mig selv. Ja, altså, nu er jeg jo ikke med dig i virkeligheden, men det virker som en sød og flink dreng. Ja. Så er der en, der skriver, hvorfor er du så smuk? Godt spørgsmål. Nej, det ved jeg ikke. Jeg gør bare noget ud af mig selv, så sådan er det vel. Så er der en, der hedder Mads, som skriver, du er lækker. Nej, ikke Mads. Mikkel. Godmorgen. Du er lækker. Tak, Mikkel, i lige måde. Så er der en, der skriver, hvor i landet bor du? Jeg bor i Jylland, Silkeborg eller Gravvalle, 8 km fra Silkeborg, og Sejs, det ligger sådan her 5 minutter væk derfra. Så er der en, der skriver, du er utrolig smuk og virker sød af en pige. Tusind tak. Du virker også til at være sød, men du er anonym, så jeg kan desværre ikke sige, at du er smuk. Men det tror jeg bestemt, du er. Så indeni er du. Så er der en, der skriver, hvor mange ekskærester har du? Jeg har 3. Savner du nogle af dem? Dog ikke. Snakker du med nogle af dem? Ja, det gør jeg. Ikke så, altså, jeg snakker meget med min seneste ekskæreste. Altså, så ja. Hvor mange? Nej, den gider vi ikke. Hvorfor så lækker? Altså, det ved jeg ikke. Jeg gør vel bare noget ud af mig selv. Og så... Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke svare på det. Altså, det er bare, ja. Super. Hvor gammel er du? Jeg er 14, og jeg bliver 15 til december, den 10. Så, ja. Så er der en, der hedder Sofie Bieber, der skriver, du er smuk. Tusind tak, Sofie, og det er du bestemt også. Har du nogensinde været udsat for et overfald? Nej, det har jeg heldigvis ikke, og det håber jeg heller aldrig nogensinde sker. Og jeg har meget ondt af folk, som er blevet udsat for sådan nogle forfærdelige ting. Men så er jeg en af de heldige, som ikke er. Og det er jeg så også rigtig glad for. Sofie Bieber skriver igen, er du imødekommende over for at lære nye mennesker at kende? Altså, jeg er meget generet type.
Men altså, jeg kan godt lide at lære nye mennesker at kende, det er slet ikke det, men jeg er bare dårlig til at tage et initiativ til at snakke med folk. Sådan noget, det kan jeg ikke. Det må de klare, hvis det er. Hvad spiste du sidst? Altså, jeg fik aftensmad for noget tid, lidt meget tid siden, og der fik jeg tomatsuppe, så tomatsuppe. Sofie Biver skriver igen, er du forelsket? Nej, jeg er ikke forelsket, men jeg har en svaghed for en person. En stor svaghed. Har du søskende? Hader mit navn skriver, har du søskende? Ja, jeg har en bror, og det bedste ved min bror er nok, at han er der for mig, han er loyal og ærlig, ja okay, og han er til at stole på. Han er der for mig, og selvom han måske ikke sådan siger, at han elsker mig, sådan nogle ting, så ved jeg, at han gør det. Jeg behøver ikke få det at vide. Han viser det nok bare ved at være, som han er. Og så synes jeg, I skal follow og hader mit navn. Super. Nice, dreng. Og så skal jeg en PPS, du er lækker. Tak. I lige måde. Så er der en, der skriver, okay, så prøv at vise på en film, hvordan du onanerer. Nej, det vil jeg ved Gud grund ikke. Altså, det sådan noget, det får jeg mig ikke til. Det synes jeg er billigt gjort. Ja. Så er der også nogle spørgsmål inde på Facebook, som... Og der kom lige et spørgsmål mere. Hvilke musikgenre hører du mest? Altså, jeg kan godt lide Green Day og Fall Out Boy og Nickelback. Jeg er sådan lidt den der, jeg kan høre alt. Jeg kan gå for det, og så er der også noget 80'er musik, og så er der sådan lige lidt pop ind i det, og så er der sådan noget rapmusik, og ja, sådan, du ved. Det er der i hvert fald lidt af, så. Så er der en på Facebook, der hedder Mathias, der spørger, hvad er din mening om sodavand? Altså, sodavand, det er altså rigtig godt. Måske ikke sundt, men det smager godt. Og så ja, men der er en ting, der er bedre end sodavand. Iste, det er fucking konge. Oh my god. Det er simpelthen... Jeg fatter slet ikke, hvorfor vi ikke har mere i køleskabet. Det er nok fordi, jeg er drukket det. Men... Josefine spørger, hvad kan du bedst lide at lave i din fritid? Altså, jeg kan bedst lide at være sammen med mine venner og hænge ud sammen med dem og shoppe, det er jeg også glad for. Og fodbold og min familie. Det er nok det, jeg allerhelst vil. Altså sammen med, så kan jeg også godt lide at tage billeder, som mange nok ved på Facebook. Hvad er dine holdninger til mobning? Min holdning til mobning er, at det er noget, som slet ikke burde finde sted altså overhovedet. Det er forkert på alle mulige måder. Jeg synes, det er svinsk, at man krænker folk for dem, man er. Hvis man har negative meninger om folk, så synes jeg egentlig bare, at man skulle holde dem for sig selv, i stedet for at fortælle personen, at du gør det, og det er forkert. Vi alle har fejl. Vi kan jo ikke gøre alle tilfredse. Jeg synes, det er fuldstændig latterligt. Jeg er også selv blevet mobbet en gang. Altså, jeg tror, jeg gik i 2. klasse eller sådan noget. Det var ikke sådan det helt store, ikke sådan. Men jeg synes, det er fuldstændig forfærdeligt. Så det burde man, altså det skal bare stoppes med det samme. Så svinsk. Så ulækkert. Ja, men det var sådan cirka alt for mig. Så ja, det blev måske ikke lige den bedste video, men så må jeg jo prøve at se, om jeg kan gøre det bedre en anden dag. Få nogle bedre spørgsmål, hvis I har lyst til at vide noget andet. Men det var nogle gode spørgsmål. Tak fordi I gad at bruge jeres tid på at finde på nogen og spørge mig om det. Og tak fordi I gad at bruge tid på at se min video. Vi ses.